Hej. I den her video vil jeg prøve at lave et gedeforfang. Og jeg vil i hvert fald vise jer, hvor nemt det er at lave et gedeforfang. Man bruger egentlig nogle få materialer, og ja, det er ikke... Man kan prøve det en 3-4 gange, jamen så er jeg sikker på, at man meget nemt selv kan lave sit eget gedeforfang. Det jeg ved, det er, at der er forskellige materialer at bruge for at lave sit gedeforfang, og der er selvfølgelig også forskellige metoder, men der er nogle grundlæggende elementer i opbygningen af det, som er ret simple. Det jeg vil også vil sige omkring gedeforfang, det er, der er forskellige meninger og holdninger til, om det skal være carbons materiale, eller det skal være wire materiale, eller det skal være flettet stål wire materiale. Og det kan man jo selv vælge ud fra hvilke type fisker og holdninger og erfaringer, man har dannet sig hen over tid. Det, jeg synes er vigtigt at nævne omkring forfangsmateriale, det er, at mange påstår, at geden kan bide det over, eller de holder måske kun til en 3-4-5 geder, så er materialet eller forfanget gået i stykker. Jeg tror også, det er et spørgsmål om held, uheld. Spørgsmål om, hvordan gedens tand måske lige har ramt forfanget, eller hvordan man har kæmpet fisken. Har det siddet og kørt op af en af gedens glupske tænder, jamen så kan man jo være uheldig. Det må man sige. Men nok om det. Det må være erfaringsmæssigt. Men som sagt, selve materialet til at lave et gedeforfang, jamen bruger man sit fluekarbon, så findes der jo noget tyndt, lækkert materiale her på 39 mm, som holder til en brudstykke op 9,4 kg. Kan man sagtens bygge et godt gedeforfang ud af. Der er også den lidt mere tunge dreng i klassen her. 90 mm, som jeg bruger en gang imellem til gedeforfang. Jeg synes, måske det med synlighed og ikke synlighed, når man snakker gedefiskeri, så synes jeg, at det her materiale er rigtig nemt at arbejde med, og jeg synes ikke, der er en synlighed i det på en eller anden måde. Så det er også ultra nemt materiale at binde, men det jeg vil vise jer nu, det er ikke det her carbonsmateriale, det er faktisk Savage Gears flettede stålwire. Det er en utrolig let, jeg synes det er en utrolig lækker flettede stålwire, fordi den er så blød i materialet. Det er en, som sagt, en flettet line, flettet stålwire med coated. Den er sådan coated på ydersiden, så den er meget blød og meget nem at arbejde med. Og det man egentlig gør her, jamen, det er at tage et stykke længde på det, man nu synes, man vil have givet forfanget i. Og jeg bruger gerne 20-25 cm for ligesom at bygge mit gedeforfang op. Og det materiale, man skal bruge, det er selvfølgelig en låsering til avnen helt nede for neden. Og det, man skal bruge, det er de her, som de kalder crimps, til ligesom at lægge rundt om gedeforfanget. Det er meget lille, der er et billede på videoen her, der ligesom viser, hvad en crimp er. Og så skal vi selvfølgelig have samlingspunktet op i toppen af forfanget også, og det er også igen på videoen her på billedet. Så dit altså forfangsmaterialet, en lås til avnen forneden, og topmaterialet til ligesom at binde sin hovedline på, sit gedeforfang, det er de materialer, man skal bruge for at lave gedeforfang. Det jeg så ret hurtigt gør her, det er at tage crimpsen, føre den ned over stål for at fange. Man tager sin top, sit lille topøje her, trækker linen igennem, og så laver man egentlig en lykke. En lille lykke, en lille bue på materialet her. Og det er egentlig, hvis man ikke har lige så store fingre som jeg, så er det egentlig ret simpelt at presse materialet igennem på den her vis. Kommer der. Man skal prøve det et par gange, men det giver meget god mening, når man har prøvet det. Når man så presser materialet igennem her, så har man sådan set et top. Jeg ved godt, I kan se det her, men så har man et topøje her. Og så giver man den et klem.
meget vigtigt, at man har en god tang, klemmer, et eller andet, for ligesom at klemme, top. Crimp den her med, og den giver man lige et forsigtigt klem. Så er den låst, så har man toppen på den, toppen på forfanget. Og det er egentlig samme procedure i bunden på gedeforfanget. Der bruger man bare en crimp, fører ned over stålvejen. Så tager man med sin krognøgle, kroglås, sætter på. Jeg vil sige, der findes en kommentar til, der findes rigtig mange af de her kroglås til avnen, og det er igen forskelligt, hvad temperament man ønsker, hvor holdbare skal de være, hvor nemme skal de være. Nogle mener også endda, at geden kan lirke dem op, altså når man har bid, så kan man miste fisk ved, at geden vender sig på nogle forskellige måder og ligesom åbner kroglåsen her. Men der vil jeg give et råd at gå ned og rådføre ned i butikken angående forskellige af de her kroglås. Også igen gå ned og rådføre omkring, hvad stålvejer skal jeg bruge, hvad anbefaler I, og hvad anbefaler forskellige leverandører af det her. Der findes for rigtig mange forskellige mærker på markedet, og det er jo igen efter. Find hvad der passer til egen temperament, og hvad der ligesom giver nogle succeshistorier, så kommer man langt. Men her vil jeg så lige færdiggøre den her. Man laver samme proces rundt om kroglåsen, og så fører man forfangsmaterialet ned igennem den her lille cramp her, klimpsen, som den hedder. Og det er, jeg vil sige, det er, igen, jo mindre fingre man har, jo nemmere vil jeg rigtig tro det er. Så er den ført igennem, og så giver man igen et klem. Og ligesom, og det er vigtigt, at man giver den må godt få et tryk, et ordentligt tryk, og man lige sikrer sig, at den sidder ordentligt. Sådan. Og der er selvfølgelig altid nogle stusser, der ligesom går igennem crimpen fra stålforfanget her. Og det vil jeg jo sige, altså, der er mange metoder ligesom at tage dem med på. Det man kan gøre, det er at tage simpelthen nu det her coated wire, altså det er plastikmateriale, der er rundt om stålforfanget. Det man så kan gøre, det er at tage en lighter, noget ild, lige en gang. Light, altså ild, der ved den lille chams, der stikker ud i forfanget, og så ligesom lader wiren smelte sig sammen. Det er vigtigt, at man selvfølgelig ikke brænder wiren over, eller sidder i lang tid og brænder ild på den, men det skal bare lige kort varmes op, så man ligesom har det her coated plast, det smelter sammen. Og derved der får man faktisk en bedre sammenslutning heroppe i enderne på stålforfanget, altså på farvebrænden. Så med ret simple teknikker og ret kort måde at gøre det på, så kan man egentlig lave sin egen gedeforfang. Og materialerne er uendelige, skulle jeg til at sige. De findes i stor strid. Nu er det her carbonsmateriale, som er lidt mere fiskelignende-agtigt. Princippet er lidt anderledes på det, kan man sige. Der binder man linen fast til kroøjet og kroholderne osv. Og i det lidt mere tykt materiale fra Savage Gear her, som findes de også i andre producenter, men det her 090 er meget stift materiale. Jeg ved ikke, om I kan se det her også, det er altså meget, det man kan gøre ligesom for at varme det op, jamen, det er ligesom at, før man skal lave sit forfang, jamen, så igen, varme materialet lidt op. Det gør også, at det bliver nemmere at arbejde med. Men igen, det er som en fiskeline, og den skal så bindes på i top og bund. Så gå ned og rådfør jer ned i den lokale grejbutik. Og jeg ved også nede ved effektlæret er meget begejstret for ligesom at fortælle om, hvad materialet er nemt at arbejde med, og hvordan ret hurtigt. Nu skulle den her video, jeg gerne give lidt lyst til ligesom at komme i gang med at lave sit eget gedeforfang. Det er ret simpelt at bygge det op. Og selvfølgelig skal man jo prøve, alt øvelse gør mester, og det er det samme princip her. Så jeg håber, at den her lille video har givet lidt lyst til ligesom at springe ud i det. Men knæk og bræk derude. Vi ses.